Sådan. Der. Ej, det er da rimeligt. Halv kilo. Okay. Hvem vinder? Doktor eller fisken? Jeg får lige lov til at kæmpe lidt. Okay. Så er den ved at være vild. Ja, det er stadigvæk sådan. Fiskeri. Og så er doktor den. Og så giver vi det He got it! en lille fisk. Den er vist på 5 kilo eller sådan noget. 9 kilo? 1 kilo styk. Og her er den stolte fanger. Vi skal bruge powerbait, den gule med klimmer. Og jeg fortæller, at man skal bruge noget powerbait.